tror, man er i Afrika. Men vi er faktisk på Hallaskog. Lavuk sommerkoloni 1987. Rigtig hjertelig velkommen. Velkommen til Hallaskog. Tak. Jeg håber, jeg får nogle gode 14 dage her. Hvor tit har du været på Hallaskog? Jeg har været på Hallaskog en gang før. Aha. Hvorfor har du så taget med, når du nu har været her en gang før? Fordi jeg elsker alle sejlturene i kano og vandkampene. Jeg elsker at komme ud og svømme i det dejlige vand. Og søen den er stor og dejlig, og vi kan tage på overlevelsestur over på en af de andre små. Der er sådan nogle små øer nærmest rundt på hele søen. Jeg skal bo i telt ude på højen herude. Eller hvor vi nu finder ud af, at det skulle være i år. Og jeg håber, at det bliver tordenvejr igen i år. Fordi så skal jeg godt nok have nogle tordenvejrsmøder. Vil det sige, at du ligger helt alene ude i skoven og i tordenvejr og alt muligt? Er du ikke bange for det, Thor? Jo, jeg er lidt bange for det, men jeg er altså den type, der ikke går af vejen for noget, der er spændende. Og det lyder spændende her på Hallaskog. Tak skal du have, Thor.